Og imens at folk de lige rykker lidt rundt, bare så vi er sikre på, at I ved, hvor I er henne, og at det er det rigtige sted, jamen så skal det her handle om, hvad det er for et ansvar, idrætten skal tage i forhold til klimaet. Så hvis I har ramt den forkerte hals, så er det altså nu, I skal gå, fordi dørene de er ved at blive lukket, så det er sidste chance. Men jeg glæder mig, fordi jeg kan jo se her, at vi har nogle spændende oplægsholdere, som ved noget om det her, og som forhåbentlig også kan bidrage til, at vi alle sammen bliver lidt klogere. Det kommer til at fungere på den måde, at til at starte med skal vi lige have et par oplæg, og så har vi en lille debat, hvor I bare skal skyde ind. I kan gøre det på gammeldags manér. Bare lige række hånd op, så skal jeg nok give jer en mikrofon. Eller også så kan I stille spørgsmål inden via appen. Men efter den her session, så skal vi jo faktisk over et andet sted, fordi jeg er jer, der har lyst til det. Og så vil der være en workshop, så det kommer faktisk til at kunne være 2 timer med fokus på idræt og klima, så I skal bare give den gas. Men jeg tænker allerførst, så skal vi hilse på en fra DBU. Vi blev enige om, at vi skulle kalde ham for bæredygtighedsansvarlig. Det er jo noget af en titel, han kommer med her, og det er Bjarne Christensen. Giv ham lige en hånd. Det var ja, fandme et er der hul igennem? Ja, kan I ikke lige prøve at give ham en ordentlig hånd, altså? Tak skal I have. Jeg kan sige, at de tre herrer, der sad nede i hjørnet, de er jo opdraget inden for fodbold til, at vi skal udnytte hele banens bredde og længde. Så derfor så havde de nok taget det perspektiv. Men godt, at vi fik dem flyttet herop. Jeg har ikke nogen præsentation med, men... Men vil bare lige sige et par ord her til indledning i den her session. Fodbolden i dag, det er jo rigtig meget mere end spillet på banen. Fodbold har en særlig kraft, og det har en særlig rækkevidde. Der er jo sådan formelt set over 370.000, der spiller fodbold, men der er jo super mange involveret i afvikling af fodbold og fodboldaktiviteter. Uden for banen. Og der bliver snakket fodbold på arbejdspladser, i skoler, institutioner og alle mulige steder, så man kan sige, at rækkevidden den er kæmpestor. Så på den måde kan man sige, så har fodbolden muligheden for at samle og begejstre 7 dage om ugen i forskellige sammenhænge. Vi synes derfor i DBU, at vi har en unik mulighed og en unik platform for at tage ansvar på det her område, og gøre noget for rigtig mange danskere. Vi har siden 2014 arbejdet med et begreb, der hedder en del af noget større. Det blev egentlig født med et fokus på det sociale element af at være en del af en fodboldklub, og så det sundhedsmæssige argument. I har sikkert nogle af jer igennem årene konstateret, at sundhed og DBU og så Peter Krustrup som professor har været arbejdet utrolig meget med sundhedsdelen. Og vi har jo nået frem til via hans forskning og så videre, at fodbold var medicin. Det blev en af de konklusioner, han kunne lave på det meget forskningsarbejde, han havde lavet. Men nu skal vi jo kigge på miljødelen, på klimadelen. Og det vil sige, vi skal tage noget ansvar for det samfund, som vi er en del af. Vi kalder det fodbold med omtanke og ambitioner. Det er sådan, at UEFA i 2021 vedtog en bæredygtighedsstrategi, som de kaldte Football Social Responsibility. Og den skulle udbredes til samtlige 55 medlemsforbund, og det skulle sættes på dagsordenen. Der skulle i løbet af få år udarbejdes en national strategi eller en national handleplan for indsatser på det her område, FSR-området, som det hedder i UEFA-termerne. Og der er defineret nogle indsatser, som består af, eller som egentlig er beskrevet via 11 fodboldspillere. Der er nogle sociale, der er nogle sundhedsmæssige, og så er der 4 grønne fodboldspillere, som har numrene 11, 10, 9, 8. Det vil sige, det er de offensive. Det har vi taget til os sådan, at vi kan sige, nu skal vi til at spille offensivt på den bane. I 2023, der vedtog DBU så, som det var sparket i gang af UEFA, en handleplan, som hedder fodbold med omtanke og ambitioner,
Og det er sådan et hæfte. Og jeg har faktisk taget nogle stykker af dem med, som ligger nede ved det runde bord her foran. Så hvis nogen er interesseret i et eksemplar af den, så kan I bare sige til, så kan I få det. Planen her, den skal sætte retning for vores ansvarlighedsarbejde på det her område. Og det skal også være en operationel ramme med nogle initiativer og nogle indsatser. Det er version 1.0 af den her, som løber til og med 2025. Ambitionen, eller hvad skal man sige, længden i første omgang fra UEFA var 2030. Det vil sige, at vi er allerede i gang med at forberede version 2.0, som skal strække sig fra udgangen af 2025 til 2030. Og det vil sige, at den kommer til at følge DBU's overordnede strategi. Og det er noget af det, der er rigtig vigtigt i det her område, at der er noget sammenhæng imellem de politikker og de strategier, man overordnet set har som organisation, og så det, at det nu også, den her plan er nu forankret i DBU's administration og i DBU's politiske struktur. Det vil sige, at det er faktisk en plan, som er implementeret. Og det betyder vanvittigt meget i forhold til at kunne bruge den og komme ud og arbejde med det, så det ikke bare bliver én plan blandt mange planer. Vi har store ambitioner i den her. Vi vil gerne være med til at være first mover nationalt og internationalt på det her område omkring klima og grøn omstilling. Vi vil måle, og vi vil rapportere, vi vil fortælle, hvad der sker, og vi vil også gerne stille os frem og så være afsendere på budskaberne. Data og faglige indsigter på det her område, det optager os meget. Vi skal ligesom have skabt en base, et udgangspunkt, nogle nulværdier for at kunne prioritere indsatserne, fordi vi kan ikke løse det hele på én gang. Så har vi også en ambition i den nye periode, bliver det nok. Men hvis vi skal skabe den her lidt store bevægelse i fodboldverdenen, så skal vi jo ud til vores fodboldklubber rundt omkring i landet, som vi har 1500-1600 stykker af. Og der er vi jo meget bevidste om, at fodboldklubber, som de fleste, de er drevet af frivillighed. Det vil sige, vi tror ikke, vi har succes med at komme med et eller andet ala det her, og så sige, værsgo, så er det bare om at få det gjort i dagligdagen. Vi skal have enormt meget fokus på at skabe projekter, relevante projekter for breddefodbolden, der får lov til i samspil med de frivillige og spire nedefra, og dermed kan være med til at gøre en forskel. Og endelig til sidst vil jeg sige, at kommuner, DBU, lokalunioner og klubber er jo en fantastisk samspiller inden for det her område. Vi har noget, der hedder velfærdsalliancer, som vi arbejder med i DBU-regi, hvor vi kan lave nogle aftaler om at sætte fokus på nogle ting blandt de der parter. Der er jo elementer i idrætsverden, klubhuse, baneanlæg og så videre, som der jo også er et kommunalt engagement i. Så det giver super god mening at lave den form for partnerskaber, ligesom det i virkeligheden giver god mening at lave partnerskaber inden for alle områder her. Så vi tror på, at vi sammen kan skabe fremtidens fodbold med omtanke og ambitioner. Det skulle være mine indledende ord. Og det gode er, at Bjarne han er her hele timen, så han kan få lov til at uddybe, hvad det egentlig er, DBU gør. Fordi det er jeg faktisk ikke blevet sådan helt så meget klogere på. Men det får du lov til at snakke videre om, Bjarne. Det gode er, at nu skal vi faktisk høre fra en klub og høre, hvad de egentlig gør i hverdagen. Og jeg synes næsten, I skal give dem et stort bifald over, at de overhovedet er her, fordi de kommer fra AGF, og jeg vil sige, at de seneste 24 timer har været rigtig hårde for dem. Hvis ikke I følger med i Superligaen, så tabte de 7-2. Ja, men det er lige meget lige nu. Den gør ondt, men Christian Thyge Petersen, du er kommunikationschef i AGF, og du er oprejst, og du står her, og du har også Signe med, som er bæredygtighedskonsulent i AGF. De fortjener i den grad et bifald. Ja, har vi lyd igennem? Ja, det har vi. Tak for den præsentation.
Jeg vil straks prøve at rette fokus over mod vores bæredygtighedsindsats, som vi lige har lanceret nu og kalder side om side. Så vi står side om side herop, Signe, og tak for det. Jeg tror, vi gør det sådan, at jeg fortæller en lille smule om, hvad er AGF for en størrelse. Hvorfor er det, at vi gør det til en særlig sag? Det gør alle klubber, men vi gør det til en særlig sag for os, at sætte ind på bæredygtighedsområdet herunder også, eller måske endda specifikt klima og miljø. Hvad er vi for en størrelse? Og så vil Signe fortælle lidt om, hvordan strategisk. Jeg var tilfældigt på Fredensvang en formiddag for noget tid siden. Fredensvang er vores træningsanlæg, hvor spillere og trænere og sporten samles, som vi kalder det. Og der stod en ung mand med en AGF-trøje under armen og ventede lidt og lænede lidt op ad væggen. Det viste sig, at han havde oplevet en personlig tragedie, og det her det var årsdagen for det, der var sket. Og han var kommet til AGF for at få signeret en trøje i den anledning. Og der var det for mig bare en positiv oplevelse. Jeg oplevede, hvordan vores professionelle fodboldspillere, som jo først og fremmest er professionelle fodboldspillere, kom forbi, udviste faktisk en meget stor omsorg for et fremmed menneske, og skyndte sig ikke bare videre, men tog sig den tid og den ulejlighed at tale med et menneske i en svær situation, som jeg tror, alle kan forestille sig. Og det synes jeg egentlig på en eller anden måde, viser, hvordan det her med at tage ansvar faktisk ligger ganske i selvforståelsen i idrætsklubber. Og for mig blev det et billede på, hvordan en fodboldklub for nogle mennesker kan række meget dybt ind i deres liv. Og jeg synes, det billede også næsten er selvforklarende i den forstand, at det er sådan, det forpligter til mere end bare at tjene penge på at underholde om søndagen. Og det vil jeg godt på AGF's vejen sige, at det mener vi faktisk. For 20 eller 30 år siden, der var fodboldklubber måske en dong om lørdagen og søndagen, men hen ad med årene, der er de her lokale klubber, professionelle fodboldklubber, udviklet sig til, man kan måske endda sige bevægelser, men i hvert fald brands, med en enorm rækkevidde ud i de lokale samfund. Og det vil jo sige, at vi som professionel fodboldklub står på en platform, der giver os adgang til mange mennesker og mulighed for at øve indflydelse på andet end tabellen. Det skal vi benytte os af, og som jeg skriver her, jamen det er vi faktisk forpligtet til. Og det her ord forpligtelse, synes jeg sådan set vil gå lidt igennem af de næste ord, jeg også kommer til at sige. I nogle byer, samfund, der bliver fodbolden samlende om politiske forhold, som i Hamborg, hvor FC St. Pauli er blevet et omdrejningspunkt på grund af den antifascistiske politik. I Glasgow, som nogen måske ved, der følger, der er religionen i centrum mellem Rangers og Celtic, som repræsenterer hver sin religion, henholdsvis protestantisk og katolsk klubber. I Danmark, der samler fodbolden jo upolitisk, og det giver også ureligiøst, kan man sige, og det giver jo plads til blandt andet bæredygtighedsdagsorden, herunder naturligvis klima og miljø. I AGF samler vi Aarhus. Vi bliver et fælles referencepunkt for en samtale i byen om sejre og nederlag. Det taler vi så ikke så meget om i dag. Vi står sammen side om side i kamp som professionel fodboldklub, men jo i fredelig kamp mod de andre. Og det er jo den særkende ved sporten. Det er den fredelige kappestrid, så hvor man kan samles om en fælles kamp. Ikke mod andre, men også i en eller anden forstand med andre om den store fortælling. AGF er ejet af over 10.000 lokale ejere, og det føler vi os forpligtet af. Vi har eksisteret siden 1880, og der er familier, der har fulgt klubben i generationer. Den historie føler vi os forpligtet af. Vi har et vidstrakt netværk med flere end 364 virksomheder og flere end 30 ansvarspartnere, og vi er månedlig i kontakt med op til 500.000 mennesker, fordi vi spiller fodbold. Og den rækkevidde, som jeg også sagde før, den forpligter. Og som en væsentlig del af, at vi i AGF vælger at tage ansvar for bæredygtighedsafsøgningen, handler det om, at vi har muligheden for at gøre en forskel på det her nogle områder. Og når man har den mulighed, så føler vi, at man som moderne virksomhed, med den rækkevidde, vi har, er forpligtet til at bruge den. Når det er sagt, så synes jeg også, at man skal sige, at vi jo også tror på, eller det er rimeligt at sige, at det også for vores AGF's kommercielle virke i forhold til investorer, i forhold til sponsorer, i forhold til samarbejde med kommune, er nødvendigt at spille på den bane. Fordi det forventes. Det har vi undersøgelser på, som vi måske kan komme ind på senere. Men det gør det nu ikke mindre ægte, den indsats, som jeg oplever arbejdet i klubben. Man vil jo naturligvis hellere associeres
med en virksomhed, der tager ansvar og tænker, skal vi sige, mere holistisk. Og den historie om AGF, når vi står her og alle andre steder, vil vi selvfølgelig også gerne fortælle. Vi har en hel stribe indsatser på de sociale områder, og nu har jeg talt lidt længe, så nu går jeg lidt hurtigere hen over den. Vi har arbejdet sammen om mænds sundhed, vi har sammen med Danmarks Idrætsforbund aktiveret vores netværk for at bygge bro til arbejdsmarkedet for såvel veteraner som udsatte unge. Vi har arbejdet sammen med Psykiatrifonden for at sætte fokus på det tabubelagte psykiske sygdomme, og vi har arbejdet med at hjælpe byens socialt udsatte fodboldspillere, som bare for at nævne nogle få eksempler. Og vi er selvfølgelig meget glade for at være inviteret til at deltage her og fortælle om vores arbejde med side om side, det klima- og miljømæssige bæredygtighed, men det er også vigtigt for os at sige, at vi ikke vil placere os selv på en piedestal. Det sociale arbejde har altid været forankret i fodbolden, fordi fodbolden også er forankret i samfundet og forankret i foreningslivet, så det er naturligt, at det har været sådan. Men det, man kan sige, og det er så min overgang også, ikke mindst til det konkrete emne i dag, det er, at det måske på klima- og miljøområdet er lidt nyere, og måske også lidt sværere at komme ud over rampen og slå igennem med det her, fordi på en eller anden måde, så bliver klimaområdet jo meget makro, mens det nære sociale arbejde er mere nært netop. Og her vil jeg bare lige, inden jeg lige lægger over til dig, Signe, på Miljø- og Klimafronten er vi ansvarligt rejsende, og kommenterer i samarbejde med Folkekirkens Nødhjælp for vores flyrejser, og vi har underskrevet FN's Sport for Climate Action Framework, og en hel masse andre ting. Men lad det være en lille cliffhanger til dig, Signe, for lige at tage fat om noget, vi netop har taget fat i, eller regner med at tage fat i på klimaområdet. Ja, er der også gang i mig? Ja, det er der, kan jeg høre. Nå, jamen, hele fortællingen om AGF fik 20 fortalt så fint, så jeg vil egentlig bare lige komme ind på noget lidt mere konkret. Altså, vi har jo siden 2020 arbejdet med bæredygtighed på sådan en strategisk plan. I 2021, der udkom vi med vores første strategi på området, som både rummer den sociale del, som Thy taler meget om, men også miljø og klima, altså de lette fødder, kalder vi det. Indsatserne hedder de brede skuldre, det sociale ansvar og de lette fødder. Og hvis vi lige holder os til de lette fødder, så er vores arbejde indtil nu har ligesom gået ud på at forsøge at måle, hvor meget er vores aftryk i vores almene drift, hvordan vi internt kan forbedre os på kontorerne. Og lige nu der ligger vi med, og venter på at udgive en måling, fuldstændig isoleret på en Superliga-kamp ude på Sears Park, som vi forventer at dele offentligt, eller den bliver lagt ud offentligt. En ting er for at kunne forsøge at give os selv et værktøj til, vi står jo over for at skulle have et nyt stadion lige om lidt, så hvordan forsøger vi på et oplyst grundlag at arbejde med den drift, vi skal have sat i værk, når vi skal rykke ind der, men også for at forsøge at inspirere andre klubber, andre organisationer til ligesom at forsøge at tage hul på det her. Og det kan virke enormt overvældende, det der med at skulle lave en måling, men jeg tror bare, det er virkelig vigtigt, og det er også det, vores budskab er med den her klimamåling på den her kamp, det er, jamen lad os forsøge at få noget, der er så retvisende. Vi er udmærket godt klar over, vi får ikke der er ikke to streger under under sådan et regnskab, for det er enormt svært, og det bliver helt vildt minutiøst, hvis det hele skal tælles med. Men hvordan får vi et billede, vi kan arbejde med, og vi kan arbejde ud fra? Udover det, så arbejder vi jo med vores drift allerede, og har et større setup for affaldssortering ude på vores stadion, som egentlig også har ageret inspiration for mange af de andre klubber. Og vi har, som du også nævner, en aftale med Folkekirkens Nødhjælp om at kompensere for alle vores flyrejser, om det gælder scouting eller træningslejre. Det er sådan set underordnet. Hver gang der er en AGF-medarbejder, der sætter sig ind i et fly, så bliver det registreret. Vi var egentlig ikke sådan interesseret i at gå ud og købe aflad, men netop Folkekirkens Nødhjælps program talte bare til os, og også til den indsats, der ligger socialt i de udsatte områder, hvor de planter deres klimaresistente afgrøder og uddanner. Det passede bare præcis på vores profil. Så indtil der findes en bedre løsning for det, så er det program, vi ligesom tyr til, og som vi er stolte af at være en del af.
Så bare for at summe op, når vi tager den her dagsorden så alvorligt, så er det fordi, vi er forpligtet til det, og så er det også fordi, at det også stiller AGF bedre, og det er et narrativ og en fortælling om den professionelle fodboldklub, som vi gerne vil dele også. Tak. Den næste, vi skal høre fra, hun kæmper ikke bare i en rød-hvid trøje for landsholdet i fodbold. Hun kæmper simpelthen også for klimaet. Hun er her desværre ikke i dag, men nu er vi så heldige, at det der internet, det virker jo også. Så Sofie Junge, hun er med os lige nu, direkte via... Ej, det er ikke FaceTime, er det det? Teams, ja. Så gammel er jeg. Og Sofie, hun har jo også taget stilling i den grad til klimaet, det ved Folkekirkens Nødhjælp også. Og jeg tænker, Sofie, jeg håber, du kan høre mig. Kan du det? Det kan jeg godt. Ja, jeg ved ikke, om skal vi skrue lidt op for lyden, kan vi det? Fra Sofie, så vi lige kan høre hende. Fordi Sofie, du har lovet, at du også lige vil holde et lille oplæg og lige sætte ord på, ja, måske hvorfor du egentlig har involveret dig i klimaet. Så ordet er dit. Tak for det. Og I kan høre mig fint. Yes. Yes. Ja, men som sagt, mit navn er Sofie Junge Pedersen, og jeg er 31 år og er professionel fodboldspiller i Inter Milano og spiller for kvindelandsholdet. Og så er jeg meget engageret i klimakampen. Jeg er meget bekymret over klimaforandringerne. Jeg synes, det er så uretfærdigt, at de lande, som er mest sårbare, de fattige lande, det er dem, der rammes hårdest af de her klimaforandringer, som de har mindst skyld i. Men jeg forstår jo også, at klimaforandringerne de jo også påvirker sporten, og sporten, som vi kender det, og vil gøre det endnu mere i fremtiden. Altså, man kan ikke spille fodbold i 40 graders varme, i hvert fald ikke god fodbold, eller hvis banerne står under vand, eller hvis der er orkan. Så at bekæmpe klimaforandringerne, det har også helt klart interesse for folk, der holder af sport. Ja, jeg vil gerne fortælle om mit klimaarbejde i den professionelle fodboldverden, men jeg håber også, at mine erfaringer de kan bruges, når der skal laves grøn omstilling rundt omkring i større og mindre klubber i Danmark. Hygler, det tror jeg er noget, som ingen ønsker at blive kaldt, og det tror jeg også er en væsentlig grund til, at de fleste professionelle fodboldspillere de afholder sig fra at tale om klimaet og tale for klimakampen. Vi professionelle fodboldspillere har desværre et ret højt klimaaftryk, specielt på grund af transport med fly. Altså flyrejser i forbindelse med kampe, internationale kampe, landskampe, Champions League osv. Og det er også noget, som jeg har tænkt rigtig meget over i mit arbejde. Altså hvordan er det lige, jeg kommunikerer mit budskab, og hvordan er det, jeg taler for klimakampen, når jeg desværre og selv flyver mere end gennemsnittet. Min fremgangsmåde har altid været at være ærlig, altså virkelig ærlig omkring, at jeg bestemt ikke er perfekt, at jeg som sagt desværre flyver ret meget. Men jeg tænker hele tiden på, jamen, hvem er det, der skal tale om klimaet fra vores del af verden, den rige del af verden, hvis man skal have et CO2-aftryk på 0 for at kunne tale om det. Selvfølgelig mener jeg også, at mit budskab er stærkere, hvis jeg altså gør noget selv for at reducere mit klimaaftryk. Og det prøver jeg også at fortælle om, hvordan jeg gør. Spiser overvejende vegansk, cykler til og fra træning osv. Og så bruger jeg så også min stemme til at tale for strukturelle ændringer i fodboldverdenen. Også inden for flytransport. Altså jeg vil virkelig gerne bruge min stemme til at være med til at skabe den grønne omstilling i fodboldverdenen. Og jeg er medlem af forskellige organisationer som Common Goal og We Play Green, Football for Future, som alle arbejder for social udvikling og bæredygtighed inden for fodboldverdenen. Og så er jeg så også klimafortaler for Folkekirkens Nødhjælp. For nogle måneder siden, der havde jeg et møde med UEFA, hvor jeg foreslog, at UEFA jo måske kunne lave regler for, hvornår deltagende hold i for eksempel Champions League, de må flyve.
Hvis for eksempel Barcelona og Paris Saint-Germain, de møder hinanden i Champions League, jamen hvorfor så ikke lave en regel om, at de skal transportere sig med tog eller bus frem for fly, når de besøger hinanden. Altså nogle regler om, at hvis en flytur tager mindre end halvanden time, og der er gode muligheder for bus eller tog, jamen så bør der laves regler om, at man skal undgå flyet. Jeg mener, så nogle regler ovenfra er vigtige, sådan at konkurrencevilkårene er ens for alle. UEFA svarede så, at sådan nogle regler kunne de ikke lave, fordi at trænerne de ville stille sig på tværs, fordi at det ikke er godt for restitution, hvis rejsen bliver lidt længere på grund af fly, på grund af tog eller bus. Og det bekræfter mig virkelig i, at forandringer oppefra, de kommer oftest, fordi der er et pres nedefra. Så det kunne jo virkelig være godt, hvis der var flere fodboldspillere, professionelle fodboldspillere og trænere, som ville bruge deres platform til at tale for klimakampen og den grønne omstilling. Jo flere spillere og trænere, der siger, altså vi støtter op om den grønne omstilling, også den grønne omstilling i fodboldindustrien, og vi er klar på, at der sker forandringer, også forandringer, som har indflydelse på den måde, vi er trænere og fodboldspillere på og klubber på. Jo flere stemmer der er af dem, jamen, jo mere sandsynligt er det også, at forbund og organisationer vil skabe de strukturelle forandringer, der skal til for, at alle bidrager til den bæredygtige fodboldindustri. Fodbold har jo, som også nævnt tidligere, en enorm platform. Der er estimeret 3,5 milliarder fodboldfans eller følgere verden over, så vi har virkelig en enorm platform til at engagere folk verden over i klimakampen. Både i forhold til at fortælle om klimakrisen, men også lave kampagner for forskellige bæredygtige løsninger, opfordre fans til at foretage bæredygtige valg osv. Men det er klart, at budskabet bliver jo stærkere, hvis vi også som spillere og klubber og andre aktører i fodboldindustrien selv foretager bæredygtige handlinger. Det er for eksempel serverer veganske retter i forbindelse med kampafvikling, investere i grøn strøm til stadions og undgå engangsplastik osv. Og det er også noget, jeg ser, som sker rundt omkring i klubberne i Europa i høj grad, fordi at UEFA nu stiller større og større krav til klubberne om at sænke deres udledninger. I forhold til at bruge fodboldens platform, så var jeg med til at lave en klimakampagne i forbindelse med VM i sommer, som jo blev spillet i Australien og New Zealand. Dengang vi kvalificerede os til VM, så vidste jeg godt, at hvis jeg blev udtaget, jamen, så ville jeg betale klimakompensation for flyrejsen. Det gør jeg med alle mine flyrejser. Men jeg tænkte også, at det kunne være fedt at få andre til at gøre det samme. Så jeg holdt nogle klimaoplæg for min forrige klub Juventus og for kvindelandsholdet, hvor jeg blandt andet præsenterede den her idé om klimakompensation. Og jeg fik virkelig stor opbakning til det. Så jeg arbejdede på den kampagne sammen med Common Goal og Football for Future. Og vi talte rigtig meget om, hvad skulle egentlig budskabet være med kampagnen. Det var vigtigt for os at understrege, at det ikke var den perfekte løsning. Det perfekte ville selvfølgelig være, hvis vi ikke havde behøvet at flyve, eller hvis brændstoffet var CO2-neutralt. Men der er vi ikke nu. Så når vi nu skulle ud på den lange flyvetur, jamen så tænkte vi, at det alt andet lige ville være bedre at betale klimakompensation, end ikke at betale. Og vi endte med at være 44 spillere fra 7 forskellige lande, som betalte til klimakompensationsprojekter. Og der var nærmest 100% opbakning fra det danske kvindelandshold. Udover selve betalingen til klimaprojekter, blandt andet projektet i Uganda, som AGF også støtter, jamen der mente vi også, at kampagnen kunne bruges til at sætte fokus på netop CO2-udledningen, den enorme CO2-udledning, der er ved at flyve, og også at vise, at vi spillere faktisk bekymrer os om klimaforandringerne, og så bakke det budskab op ved faktisk at gøre noget. Vi overvejede rigtig meget, hvordan medier og omverdenen ville reagere, om vi ville få meget kritik. Men kampagnen blev virkelig taget rigtig godt imod og dækket meget i internationale medier, for eksempel Forbes og The Guardian.
Så jeg tror, at det her med, at vi var ærlige om, hvad kampagnen var og ikke var, at det var med til, at der ikke var særlig meget kritik. Jeg så en enkelt kommentar på sociale medier, hvor der var en, der spurgte, kan man virkelig være klimafortaler, når man flyver om på den anden side af jorden? Og det synes jeg er et helt fair spørgsmål at stille. Der vil jeg så argumentere for, at VM er en vigtig begivenhed, der mobiliserer og styrker mange kvinder verden over. At det vil være urealistisk ikke at flyve, men at kampagnen er en måde at bruge VM's enorme platform til at skabe opmærksomhed omkring klimaet på. Så det er ikke den perfekte løsning, men det er bedre at gøre noget, end slet ikke gøre noget. Og generelt vil jeg også sige, altså ude i større og mindre klubber i Danmark, altså det er bedre at gøre noget, uden at alt er perfekt fra starten af, end slet ikke at gøre noget. Altså det handler jo virkelig om at kigge på alle ens aktiviteter og se, hvor er det, man kan gøre noget mere bæredygtigt. Og det vil jeg også diskuteres efter i workshoppen. Noget, jeg har tænkt over selv, et lille indspark for mig, det er, om man ikke kan bruge flere af idrætsklubbernes tage til at sætte solceller op, stille dem til rådighed for, at andre virksomheder måske kan sætte solceller op. Jeg synes i hvert fald, at jeg ser mange haller rundt omkring i Danmark, hvor der burde kunne være plads til nogle solceller. Og så tror jeg også, at det er vigtigt, at man ikke holder sig tilbage med at fortælle om de grønne tiltag, man gør som klub. Altså for eksempel sige, at jamen, nu er vi begyndt at servere veganske retter i kafeteriet, og vi serverer ikke længere oksekød. Altså ligesom fortælle om det, også selvom man godt ved, at der er andre områder, hvor man måske halter efter. Jeg mener ikke, at vi skal være bange for, at der bliver peget fingre. Jeg synes derimod, det er rigtig vigtigt, at vi inspirerer hinanden, både i forhold til at give hinanden idéer, men også i forhold til hele tiden at sige til hinanden, at vi er med i den her klimakamp. Det er i hvert fald noget, der virkelig motiverer mig, når jeg læser om folk og foreninger og klubber, som gør noget for klimaet. Det motiverer mig til at gøre endnu mere. Så afsluttende vil jeg sige, at ja, vi har alle ret til at tale for klimakampen, også selvom man ikke er perfekt. Vi skal alle sammen gøre noget for at sænke vores CO2-udledninger, og vi skal inspirere hinanden til at tage del i klimakampen og presse på for de strukturelle ændringer, der skal gøre sporten generelt mere bæredygtig. Ja, tak. Jeg ved ikke med jer, men jeg synes godt, man kunne mærke, at Sofie, hun brænder i den grad for det her. Sikke en tale. Sofie, jeg har lige et enkelt opfølgende spørgsmål, fordi måske du har et bud på, hvordan man, hvordan får man eliten, altså du er en del af eliten, hvordan får man dem til at tage mere ansvar, fordi det er jo også jer, der har en stemme, altså nu har du taget ansvar, men hvordan får man flere fodboldspillere og andre eliteudøvere til at tage mere ansvar? Jamen, jeg tror generelt det her med, at man skal forstå, at man ikke altså skal være perfekt for at kunne sige, at man støtter op om klimakampen. Altså, vi har alle sammen et CO2-aftryk, især i den rige del af verden. Så det her med ikke at være bange for at sige, at jeg er faktisk også bekymret for klimaforandringerne, og jeg støtter virkelig op om klimakampen. Men så er det klart, som jeg sagde, at jeg synes, at budskabet bliver stærkere, hvis man også viser og fortæller om, hvordan man selv prøver personligt at sænke sit CO2-udslip. Og det er der jo rigtig, rigtig mange måder, man kan gøre på. Men generelt, jeg vil ønske, at der var flere, der sagde, ja, jeg støtter op om klimakampen. Jeg er også bekymret for det. Det tror jeg virkelig vil skabe genlyd blandt fans og samfundet generelt. Men nu kan man sige, at du har jo taget stilling, du har taget ansvar. Jeg kan også omformulere mit spørgsmål, hvordan får man eliten til at interessere sig mere for det? Fordi du har jo taget ansvar, fordi du synes, det er vigtigt, men det er jo ikke sikkert, at alle andre fodboldspillere synes, det er vigtigt. Men hvordan får man dem til at hoppe med ombord og synes, det er vigtigt? Jamen, jeg synes selv, jeg fik nogen med ombord, da jeg lavede nogle klimaoplæg i min klub
for i Klub Juventus og også i Inter har jeg gjort det, og så også på landsholdet. Altså fortælle, hvad det er, der sker. Fortælle meget grundlæggende om klimaforandringerne og klimakrisen. Det oplevede jeg i hvert fald var en øjenåbner for rigtig mange. Og det, jeg ved også, at der er flere organisationer, som blandt andet Football for Future, som arbejder med akademispillere i England, hvor de ligesom uddanner dem i klimaet. Og det tror jeg virkelig er en god måde at ligesom engagere folk, fordi at altså, langt de fleste kan jo godt se, når man får et oplæg om klimaet, at det her det er virkelig seriøst og noget, vi alle sammen skal hjælpe til med at løse. Det er fuldstændig rigtigt. Det er noget, vi alle sammen vi skal tage seriøst. Og jeg kan se, at tiden den løber fra os, men det skal ikke afholde os fra at få nogle flere heroppe på scenen, fordi vi skal lige have vendt og drejet det her lidt mere. Vi skal have Rikke Rønholdt fra DIF heroppe på scenen. Vi skal have Jonas Nødekær fra Folkekirkens Nødhjælp heroppe, og Lærke Kirkegaard, der er fra Unge Moderater. Og så tænker jeg også, at både Bjarne og Signe, har I ikke lyst til at komme herop også? Ja. Og de få, der sidder tilbage med at godt sådan lige klappe hænderne lidt sammen over, de kommer herop på scenen. Og Rikke, jeg tænker, vi lige starter med dig, fordi nu har vi hørt fra AGF, vi har hørt fra DBU, vi har egentlig ikke hørt fra DIF. Så Rikke, hvad er det, bare lige kort, hvad gør I egentlig i DIF? Tændt. Jeg tror, den bliver tændt nu. Nu? Ja. Jamen altså, i DIF, der har vi sådan en, vi forstår godt, hvor meget potentiale vi har, fordi vi har cirka de her 2 millioner medlemmer ude i alle de foreninger, som er en del af vores specialforbund. Men vi er også meget realistiske i forhold til, hvad er det egentlig, vi direkte kan kontrollere. Det er lidt som Bjarne sagde, jamen altså, vi kan godt starte med at feje for egen dør, og det gør vi. Vi har Green Key certificeret Idrættens Hus, og vi kigger på de events, som vi kontrollerer og prøver at nedbringe vores aftryk af dem. Og vi har den ordning, der hedder Grøn Idræt, hvor vi understøtter vores specialforbund i at arbejde med bæredygtighed. Og så spørger vi virkelig os selv om det der med, hvordan kan vi så, altså hvordan kommer vi længere ud over kanten? Hvordan får vi mobiliseret alle de her folk ude i foreningerne til faktisk at arbejde med det her bæredygtighed? Og der ved vi jo også godt, at for eksempel for vores klubber, der er det, altså det, der giver aftrykket, det er faciliteterne, og det er transport, og så er det indkøb. Det er basically, det er sådan meget simpelt, det er det, det drejer sig om. Og faciliteterne for eksempel, jamen det er noget, vi skal arbejde med kommunerne om, at kigge på, at de bliver mere bæredygtige, at de bliver energieffektive. Transport, det handler også rigtig meget om. Selvfølgelig skal man opfordre til samkørsel og sådan noget, men der skal også være adgang for offentlig transport hen til de forskellige steder, vi dyrker idræt. Der skal være cykelstier, og det er igen også noget, vi skal gøre i samarbejde med kommunerne. Og så skal vi kigge på, hvad det er, vi indkøber, og vi skal have den der bevidsthedsændring i forhold til, skal man have en eller anden plastikdims, hver gang man møder op til noget, og er det egentlig det, der skaber værdi? Så jeg tror, der er rigtig mange led i det, vi gør, men vi arbejder først og fremmest med at sikre, altså ændre det, vi kan ændre. Vi har også underskrevet Sport for Climate Action og har sat et mål om, at DIF som organisation skal reducere vores CO2-aftryk. Men det er jo en meget, meget lille del af det potentiale, idrætten har. Så det ved vi egentlig godt. Jamen lad os lige prøve at høre fra dig, Jonas. Hvad er det for en potentiale, du tænker, at idrætten har i forhold til klima? Jamen altså, der er jo ingen tvivl om, at som Sofie også tog op her, at idrætten har, og måske særdeleshed eliteidrætten, en mulighed for at virkelig sætte fokus på det her og skabe en mere bred folkelig opbakning til det. Og så som Bjarne snakkede om, så er det der med at gå fra det lidt ukonkrete og lidt svære at snakke om til at gøre det konkret og handlingsorienteret. Og der tror jeg virkelig, at idrætten kan tilbyde noget, sådan, så det, selv klimafornægterne kan man gøre det let for faktisk at tage de rigtige valg. Og nogle gange skal de valg tages oppefra, så man slet ikke bliver stillet i den situation. Og det kan man gøre ude på de lokale stadioner og ude i de lokale haller. Altså det mener jeg virkelig er der, man kan gøre det. Og så kan man selvfølgelig, som de to eksempler, vi er jo utrolig stolte over, at det både Sofie Junge og AGF, der også står heroppe. Og i virkeligheden, det kan godt være, at AGF ikke ligger i spidsen af Superligaen, men på klimaområdet, der må man virkelig sige, at AGF har taget førertrøjen i det her. Og det er jo både på kompensation
Og så er det også på det her med at sige, at vi skal også spare på CO2'en og skære ned på den, så, fordi man kan ikke kompensere sig væk fra det her. Og det synes jeg også er utrolig vigtigt, og det synes jeg også er det, som Sofie peger på, at vi skal have de konkrete tiltag, og det skal vi gøre både som forbund, som klubber, og vi skal også gøre det som enkeltpersoner. Rikke? Ja, så vil jeg bare lige tilføje, at i idrætten, der er vi jo heldige i forhold til alle mulige andre sektorer og industrier, at vores kerneprodukt er bæredygtigt. Altså det, at vi dyrker idræt sammen med hinanden, det har sådan set, det er bare en renewable energy source. Altså det koster ikke noget, så det vi skal arbejde med, det er, at rammerne omkring, hvordan vi dyrker idræt, de bliver mere bæredygtige, fordi det vi laver, det har planeten sådan set ikke noget imod. Men jeg hørte også dig, Bjarne, sige det her med, at I har en brochure, men hvor mange gider egentlig at læse den i sidste ende? Det er jo det store spørgsmål. Så hvordan implementerer man egentlig reelt klimahandlinger ude i klubberne og ude i foreningerne? Hvordan sikrer man sig, at de lytter til, hvad I siger, og at de faktisk gider? Fordi mange af de her klubber er også drevet af frivillige. De har del med meget at se til i øjeblikket, og der er ikke særlig mange af dem. Og nu kommer man lige pludselig også og trækker sådan en grøn pose ned over hovedet på dem og siger, prøv at høre, nu skal I også lige have fokus på klima. Ja. Hvordan gør man det? Jamen, det gør man heller ikke bare sådan lige uden videre. Det der er vigtigt i hvert fald for sådan en organisation som DBU, det er egentlig, at vi får samling et eller andet sted. Vi får et fælles sprog for det her og en fælles retning for det, så for os har det været utrolig vigtigt, altså at arbejde med, nu har jeg ikke mere op, men vores handleplan, og få den inkorporeret i organisationen, få den inkorporeret i ledelseslaget, således at der er noget governance eller god ledelse omkring det. Fordi ellers så kan vi, nogle af os, godt rende rundt til højre og venstre og have gode idéer og synes, skal vi ikke gøre sådan og sådan. Men hvis ikke der er en overordnet forankring, både bestyrelsesmæssigt og ledelsesmæssigt i det, så kommer vi ingen vegne. Det var den ene ting. Det var sådan lidt i forhold til det, du sagde. Jeg sagde nogle ting, og så var jeg ikke særlig konkret. Men det vigtigste for os har indtil videre faktisk været det. Og det næste, vi gerne vil, ud over at vi vil gerne lave en masse ting i DBU-regi, altså vi er også i gang med at få lavet vores CO2-aftryk, kan man sige, DBU, ved hjælp af fakturer, der går ind og ud af huset. Der kan man jo bruge lidt kunstig intelligens og få nogle data ud af det. Vi har også været ude og lave analyser på fanzone op til landskamp. Vi har også målt på en landskamp, fordi vi er jo nødt til at have noget viden om, hvordan vi påvirker med de der forskellige produkter. Det næste, vi gerne vil for at brede det ud, det er jo i virkeligheden at komme i dialog med vores mange fodboldklubber rundt omkring i landet. Og de er altså optaget af mange ting. Og det er ikke nødvendigvis det her, der står allerforrest. Men hvor langt er I den proces? Fordi vi skal dele med os handle. Ja, den har vi ikke for alvor taget hul på endnu. Vi bliver jo drevet lidt af den, fordi at det er ikke så længe siden, jeg var til et møde, hvor der var en futurist eller en fremtidsforsker, som vi kaldte dem engang, som fortalte. Altså, klima og grøn omstilling, det er en megatrend i øjeblikket. Vi kan forvente medlemmer i vores idrætsorganisationer, som stiller krav til os, og som forventer, at vi gør noget. Så alene på den baggrund skal vi jo finde ud af det, men jeg tror på, at vi skal prøve at identificere de simple, naturlige løsninger. Altså, det kunne være noget omkring samkørsel. Fordi det at være sammen i en bil, ud at se noget fodbold, der er også noget socialt i det, og så videre, og noget fællesskab. Og det er jo en naturlig del, man skal derude. Det kunne også være noget med al den der overflod af tøj, man har, altså man kunne lave arbejde med det. Altså jeg tror, i stedet for at komme med den store, tunge dagsorden, så skal vi ind og lade os inspirere hinanden til at finde, hvad kan vi gøre forskel i hverdagen. Men er der og så bygge det den vej op. Er der nogle af jer andre, der har et bud på, hvordan man får klubberne i aktion på en eller anden måde, så de ikke føler, at det bare bliver noget, der bliver presset ned i halsen på dem? Ja, Signe? Nu har jeg siddet til møde med Bjarne for ganske nyligt, hvor vi taler om netop det her. Jeg synes bare, inden vi sådan begynder at tænke, åh nej, hvordan får vi det her ind i klubberne, så skal vi også bare se på, at der kommer en hel masse nye generationer nu, som faktisk på deres uddannelsesinstitutioner, i folkeskolerne osv., får det her ind med ske, og som faktisk har mod til at gå ud og gribe. Og det synes jeg, vi skal udnytte. Jeg synes, vi skal se opportunistisk på det. Forsøge at give alle de unge mennesker muligheden for at skabe noget ude i deres lokale klubber. Tag noget ejerskab og give dem noget ansvar. Selvfølgelig uden at det er overvældende, og det er deres problem. Men det er bare for at sige, at jeg tror faktisk, at der
blandt de unge og børnene ligger en hel masse gode ting, som også påvirker opad. Fordi hvis børnene kommer hjem og siger, sådan her gjorde vi til det her stævne, så lytter forældrene nok mere til børnene, end de gør til et eller andet, undskyld, men kedeligt skriv, der kommer fra den lokale klub, som alligevel bare ender over hjørnet. Så jeg tror helt klart, at muligheden er at tale til de børn og unge. Og nu står vi har en for unge moderater. Du markerede lige, Lærke. Hvad vil du gerne sige? Ja, først vil jeg gerne lige sige tak for jeres fine oplæg. Jeg tror, at det her er den paneldiskussion, jeg har været i som ungdomspolitiker, hvor folk heldigvis er mest enige. Og jeg synes egentlig, det, altså for det første, det er mega positivt, og det er dejligt at høre, at der bliver taget ansvar, fordi klima har tit været sådan en meget politisk kamp. Skal man gøre noget? Skal man ikke gøre noget? Hvad skal man gøre? Så jeg er egentlig meget positiv over at høre, hvordan der er en så stor opbakning, fordi det er bare vigtigt, at det går hele vejen rundt. Og jeg synes også, det er godt, at I snakker om de her lokale initiativer, fordi nu har jeg været inde og læst lidt op på det her inden, hvor jeg kunne se, at DIF jo faktisk havde 2 millioner medlemmer. Det er jo en kæmpe berøringsflade, så det er bare for at sige, at altså, jeg tror, det vi står her og snakker om det, og det at der bliver gjort nogle initiativer, og folk faktisk fra start er enige om, der skal gøres noget, det betyder meget, fordi jeg kender fra politik af, at det er man ikke altid enige om fra start af, så det er bare positivt, at man kommer i gang på den her måde fra start. Og Rikke? Jeg vil også bare lige tilføje, jeg tror, vi skal være meget varsomme med at tænke, at det absolut skal være sådan efterspørgselsdrevet, at vi skal ligesom sætte os og vente på, at vores medlemmer kræver, at vi er bæredygtige, fordi vi venter jo ikke på for eksempel, at vores medlemmer kræver, at vi holder op med at sprøjte med pesticider på de græsplæner, hvor de spiller, hvis vi finder ud af, at det er farligt for eksempel. Der er jo også noget med at tage ansvar for at sige, jamen, det er jo os, der skaber, og det er faktisk også det, Sofie siger, det strukturelle i forhold til, det er jo os, der skaber rammerne for, hvordan vi dyrker idræt i Danmark. Og det der med at tro, at vi ikke behøver at gøre noget, før at alle 2 millioner medlemmer står og råber, vi vil have bæredygtighed, det synes jeg også er at frelægge sig ansvar. Så vi er jo også nødt til at gå forrest, og når vi kan se, at det er en megatrend, så reagerer på det og siger, at vi er en del af et samfund, der er i gang med en grøn omstilling, og det vil sige, at vi er ikke fritaget for at deltage i den grønne omstilling. Vi har faktisk fået et spørgsmål inde på appen fra en Camilla, der skriver, er der et pres nedefra i klubberne under DBU? Det er ikke stort. Nu Sofie, hun siger, at vi skal jo snakke ærlig snak her, og vi oplever det ikke derfra. Altså, at der kommer et pres nedefra i øjeblikket. Og jeg tror simpelthen, det har noget at gøre med, at parallelt med det her taler vi jo frivillighed og alt muligt forskelligt. Altså, der er mange ting. Så lige pt. Synes jeg ikke, vi kan registrere den store efterspørgsel. Så det er nok svaret på det. Men nu er der jo et EM i fodbold i Tyskland til sommer. Nu hørte jeg lige Sofie Junge sige, at man kunne jo tage toget. Tager det danske landshold toget til Tyskland? Det ved jeg faktisk ikke helt, om det gør, men det kan vi få et hurtigt svar på nede fra salen. Ja, lige præcis. Kan du give Brygger? Og det svar, det er nej. De flyver til Stuttgart. Og så kører de i bus til de 3 indledende kampe. UEFA har lagt ud med opfordring til, at man klimakompenserer, hvis man flyver. Det kigger vi på i øjeblikket, fik vi i henvendelsen i sidste uge. Og så tilbyder de, hvis man skal længere, når vi nu går videre fra den indledende grund, og skal spille i Hamburg og ende i Berlin til finalen, så tilbyder de gratis togtransport. Og det er klart, vi satser os på at gå videre, så vi får lov at køre i de tyske statsbaners tog. Men selve turen derned, det er 1000 kilometer. Det tager for lang tid simpelthen. Så der er noget, trods Sofie var inde på, der er noget med det sportslige. Hvis man skal sidde med sammenkrøllet ben for længe, så skal man bruge for lang tid på at restituere, så skal man have flere dage på hotel, og så er der nogle balancer, man også skal være opmærksom på der. Så turen derned bliver med fly. Tiden der begynder simpelthen at løbe fra os. Jeg skal lige høre, er der lige inden vi går videre, er der nogen, der har spørgsmål? Ja, nede bagerst. Er det Karin? Ja, ved du hvad, det er lige kommet ind, så kan jeg se. Kunne man forestille sig, at der blev uddelt en klima- og bæredygtighedspris ved Sport 24? Er det så mig, der skal svare på den? Det er jo så ikke mig, der har så meget, men det kan du måske, Rikke. Sport 24, det er sportsshowet, ja, tænker jeg, det ja, er ja, det, du tænker men på. Altså, ja. det har vi faktisk, altså vi har jo snakket om, at det ville være ret fedt.
Og det er jo simpelthen et spørgsmål om at finde en rig nok sponsor, der har lyst til at være den, der uddeler klimaprisen. Så det er da en opfordring til, hvis der er nogen, der gerne vil med på det program. Fordi det ville være super nærliggende at få netop fremhævet nogle af de der gode eksempler på, hvad er det egentlig, vi kan gøre. Men jeg hører også lidt, det er lidt en gulerod, at de skal hyldes, de skal klappes på en eller anden måde for at tage initiativ. Er det der, vi er, at klubberne og foreningerne, de skal hyldes for at gøre noget for klimaet? Nej, jeg synes, altså man får egentlig ikke en guldstjerne for at tage ansvar, men vi må også bare konstatere, at som Bjarne siger, de har ikke rigtig ringet. Altså det er ikke fordi, at idrætsforeningerne sådan falder over hinanden for at få lov til at være mere bæredygtige, så der er også noget med at opmuntre og opfordre, men så også bruge altså de rollemodeller, der er. Altså for eksempel, når man hører sådan en som Sofie stå og sige, jamen, hvis der bare var flere, der ville være med til at sige noget. Alene det, at man ser hende, og hun går ud og taler til sine kolleger. Det samme med klubberne. AGF er jo nogle af dem, som, jamen, vi lytter jo til dem, fordi det er dem, der har, de første, der kom med en ansvarsrapport, og de følger faktisk trop, og kommer med en ansvarsrapport i år for første gang. Og det der med, at vi lige så stille begynder at også dokumentere og fortælle om, hvad det er, vi laver, det er jo den eneste måde, at vi kan få udbredt den der viden. Fordi jeg tror, alle sidder også og tænker om, der er ikke rigtig nogen andre, der gør noget. Men lige så snart vi begynder at se, jamen det er der faktisk, så kommer det også. Ja, Bjarne? Bare lige også omkring det med bæredygtighedspris eller klimapris. Det er også noget, vi taler om hos os. Så vi må jo tale sammen og så finde ud af, om vi skal have flere eller vi skal have en kæmpestor. Altså det handler jo også noget om de der partnerskaber, vi kan lave som idrætsorganisationer, som klubber og som forbund med vores partnere. De kommer altså også med et pres om, at det partnerskab, vi skal lave, det skal også hvile på nogle af de her værdier. Så vi er helt med på rejsen med at finde en sådan pris og taler faktisk om det, og så må vi se, hvornår vi kan få det til at lykkes. Så er det spørgsmål om DR, de vil uddele den. Det finder vi ud af. Ja. Jonas eller Signe, hvem er først? Signe først. Jeg har her. Jeg tror også bare, nogle gange så skal der lige en krone på værket for at skubbe til det. Altså det her med, at vi har lokalt den her type priser i forbindelse med medier i Aarhus, som deler bæredygtighedspriser ud. Og jeg tror bare, nogle gange så skal der noget show og noget spræl til, for at skabe inspirationen og for at skabe opmærksomheden uden blandt dem, som ikke nødvendigvis er en del eller kan modtage prisen, men som ligesom også får sådan en anden stolthed. Det er et andet klubflex. Det er, at min klub er den mest bæredygtige. Jonas? Ja, i virkeligheden meget på samme parallel med det spørgsmålet før omkring, er der en efterspørgsel fra klubberne i DBU? Det er der måske ikke. Men det der med at være forgangseksempel, hvad enten det er en pris eller det er med nogle konkrete aktiviteter. Jeg kom til at tænke på Coldplay-spillet for et par år siden inde i parken, og de havde jo klimaskrevet over det hele. Der var ikke en af dem, der købte en billet, som tænkte, at jeg vil ikke gå det, hvis ikke det var, at de var klima. De gjorde det bare og satte en ny standard, og det der med at sætte en standard og gå foran, det tror jeg faktisk er utrolig vigtigt. Og det kan sporten og idrætten være med til. Jamen, jeg tænker også særligt, at eliteidrætten kan være med til det. Bjarne, nu er det ikke, fordi du skal stå og tage ansvar for hele DBU, men nu ser vi Sofie Junge, der er en del af kvindelandsholdet, herrelandsholdet. Hvad gør de for klimaet? Er der nogle af dem, der trods alt også har en ret stor stemme, at de spillere, der kunne gå ind og sige, prøv at det her, det tager jeg ansvar for? Ja, de kunne det ikke give noget i det store brede billede? Hvis jeg kunne være fræk og stille den ned i salen igen, fordi det ved jeg ikke, altså... Ja, altså, nu ved jeg, at Sofie, hun tager jo, det er jo meget prisværdigt og kæmpestort. Jeg ved ikke, jeg forbinder det ikke lige umiddelbart med herrelandsholdet, men det kan være, at du kan knytte nogle andre flere ord på det. Altså, men... Altså, det er ikke sådan, at herrene er kommet til os og sagt, nu vil de det ene og det andet og det tredje. Det, vi har gjort op mod EM, det er, vi er i øjeblikket ved at regne ud, hvor meget, vi sender en del folk derned også at være tilskuer, vi vil regne ud, hvor stor klimabelastning bliver der af det. Hvor stort et aftryk sætter DBU ved at sende et fly ned med tilskuer til de der tre kampe? Og igen, skal vi så klimakompensere for det? Men i første omgang handler det simpelthen om for data. Vi aner ikke engang, hvilket klimaaftryk vi har. Vi lavede det på en enkelt landskamp i parken, tror jeg, Bjarne nævnte også. Det største klimaaftryk, det er de 35.000 tilskuers transport til parken. Skal vi tage ansvaret for det? Der er også nogle svære dilemmaer i det. Men det konkrete spørgsmål om spillerne på herresiden har vi ikke drøftet med dem. Altså, Sofie har jo drevet det selv. Og faktisk udenom DBU, direkte med sine medspillere på landsholdet. Men klart, jeg sidder også og lytter til, hvad hun siger, og har måske også en svag rødme over, at det er nødvendigt for spillerne selv at gå ud og klimakompensere, at vi ikke som forbund kan finde ud af det, men der er vi altså ikke endnu, desværre.
Men jeg står stadigvæk og er sådan lidt i tvivl om, hvor langt de egentlig er. Nu kan man sige, at AGF er rigtig godt i gang. Men hvor langt er DBU, hvor langt er DIF i forhold til at få det implementeret? Hvor langt er I med jeres klimahandlinger? Jamen altså, vi er der, hvor vi begynder at måle på vores aftryk. Vi har styr på, hvad man siger, på idrættens hus i forhold til at klimaoptimere det. Det vil sige, at alle de forbund, som bor i idrættens hus, jamen de er så per automatik også mere klimavenlige. Vi kæmper en stadig kamp med Brøndby om at få sat ladestandere op ude i idrættens hus. Så det vi så er i gang med nu, er også at finde ud af, jamen vores store aftryk, det er jo også meget transport. Så hvordan kan vi kigge på vores transport, som jo også handler om, at vi skal ud i Danmark og være og repræsentere og være til stede. Så det er svært ikke at bede vores medarbejdere om, og vores bestyrelse om ikke at flytte sig, men vi skal finde en bedre måde at gøre det på. Så det er sådan noget, men bare det, at bevidstheden er der, og at vi måler på det, og vi rapporterer på det til FN, fordi at vi har lovet at nedbringe vores CO2-aftryk med 50% inden 2030. Så det er bare med at komme i gang. Altså, vi har ligesom skrevet under på, at vi har også skrevet på Sport for Climate eller Sport for Nature, og det betyder, at vi skal kigge på, hvilket biodiversitetsaftryk har vi, og hvordan kan vi nedbringe det, hvordan kan vi nedbringe affald, for eksempel vores events, hvordan kan vi genbruge. Vi har også, det kan jeg også se, idrætsmødet gør, der står ikke årstal på, så vi genbruger vores banner, sådan, så vi ikke bare skaber en hel masse affald, hver gang vi holder en event. Så vi er i gang, men som Sofie vil også sige, vi er overhovedet ikke i mål. Vi er ikke perfekte, men det er vigtigt, synes jeg, at vi taler om det undervejs, fordi det er den eneste måde, at vi kan få flere med. Og vi har vel også lidt travlt, har vi ikke? Vi har mega travlt. Vi skulle have gjort det hele i forgårs. Og det, jeg synes, der faktisk er den vigtigste kulturændring, som jeg også kan mærke. For eksempel nogle gange, hvis du snakker med fodboldfans om bæredygtighed og fodbold har noget med hinanden at gøre, så er de sådan, nej mand, fodbold er mit frirum. Som om, at der er sådan en modsætningsforhold mellem dit frirum og så det at være bæredygtig. Og den skal vi ligesom have afkoblet, sådan, så vi kan se, at det at have det fedt og have det sjovt med hinanden og nyde vores sport, er lige med også at gøre det på en bæredygtig måde. Jeg kan høre, der er et stort stykke arbejde forud. Vi har to spørgsmål. Liselotte, kan vi nå det? Det kan vi godt, ja. Der kommer lige en mikrofon til jer. Hej, Clara, Permasport. Ja, jeg er helt vild med DIF og DGI og vores foreningsliv. Jeg har også bare brug for, at der er mit input i dag til den her meget enige paneldebat. Fordi jeg er et ungt menneske i Danmark og i verden. Og jeg har en efterspørgsel om, at der oppefra bliver taget et ansvar. Enormt ambitiøst, meget stort ansvar. Og så gør jeg alt, hvad jeg kan, bottom up, for også at tage et ansvar nedefra græsrods. Men der er altså efterspørgsel rundt omkring i landet fra mennesker, som har brug for, at vi gør noget nu på klimafronten. Også i sportens verden. Yes. Hvordan er det for jer at høre? Ja, ja, det er super godt. Fordi det er altså som organisationer og AGF som klub og så videre, vi skal tage ansvar. Vi skal bidrage. Og vi skal presse på ovenfra og så videre, og det arbejder vi med, som Rikke hun siger, vi er i gang, men vi er langt fra i mål. Vi er ikke så konkrete som de er i AGF for eksempel. Og sådan nogle ting, men vi har gang i forskellige projekter, hvor vi måler og så videre. Og så tror jeg bare, at det der tryk derfra og så stigende, hvad skal man sige, efterspørgsel og ambitioner nedefra. Hvorfor skal der komme efterspørgsel? Vi er vel ikke nogen i tvivl om, at I har travlt, og der skal ske noget? Jamen, vi ved, at vi har travlt. Ja, ja, så efterspørgsel er jo måske ikke det rigtige ord. Det lyder som om, vi sidder og venter på, at der kommer nogen og banker på. Det kommer vi ikke til. Godt, det håber jeg heller ikke. Det sidste spørgsmål. Ja, jeg hedder Camilla. Jeg er fra Dansk Orienteringsforbund og medlem i Permasport. Det var mig, der spurgte før i forhold til den her efterspørgsel fra foreningerne. Vi oplever, at vores foreninger i Orienteringsforbundet, altså orienteringsklubber, de selv gør helt vildt meget, uden vi overhovedet behøver at bede dem om det eller sige noget til dem. Og jeg tror bare, det er for at sige, at det er lidt forskelligt i forhold til, hvordan man også oplever, at konsekvenserne måske ender med at blive i forhold til ens sport. Så der vil nok være fodboldbaner i lang tid, fordi der også er rigtig mange, der dyrker det, men
adgangen til idrætten, eller hvad hedder det, skovene og, vores idrætsplads, den er ligesom mere udfordret, fordi den også er mindre sådan, etableret på en eller anden måde. Vi dyrker sport i det, der allerede findes, og det er på en måde det, der er mest truet af klimaforandringerne. Så jeg tror også, det er derfor, at vi har nogle frivillige og nogle foreninger, der kan se, okay, vi er en del af den natur, der er under pres, så derfor så kommer den. Så jeg tænker også, nu længere fremskreden de her klimaforandringer bliver, hvis man kan se, at det ikke bliver muligt at opretholde grønne fodboldbaner i fremtidens klima, så kan det også være, at der bliver gjort lidt mere på græsrodsniveau, hvis man også skal bruge den pond. Ja. Camilla, kan du ikke lige kort bare lige, hvad er det for nogle initiativer, I har taget? Jamen, altså helt konkret, så er det bare sådan noget med altså de der ting med at registrere tingene. For eksempel, hvor meget kørsel laver man, samkørsel, lave systemer for det. Afskaffe sådan nogle kulturelle ting, der har været i sporten i forhold til, at man får væske i mål. Når man, nu skal man selv have sin egen væske med. Når man, du kan få kaffe i plastikkrus ude på, altså orienteringen foregår ude i en skov på en mark, så det er ikke fordi, det sådan har det store aftryk i forvejen. Men de her plastikkopper er blevet bandlyst, og det er jo en minimal forskel, men hele bevidstheden om, når du har din egen kaffekop med, fordi det, vi gider ikke bruge engangsplastikkopper. Der bliver købt store batterier ind, som klubberne deler som sådan i regionerne for ligesom at have grøn strøm til resultatformidling og IT, der skal bruges ud til et stævne i forhold til tidtagning. Og vi er flere, der tager toget, også i international elitesammenhæng. Nogle af verdens bedste orienteringsløbere, de tager toget til Schweiz her til om en måneds tid, når der er World Cup i Schweiz og Italien. Det gør jeg også. Jeg tager også hjem igen. Ja, det tager 20 timer hver vej. Og det kan godt være, at det ikke kommer til at lykkes, fordi Deutsche Bahn, de er ikke så pålidelige, som man tænker, at tyskerne er. Så måske når man ikke forbindelsen på de der 7 minutter i Hamburg. Men det er vi vant til med DSB. Så. Og det er jo det. Det er en del af pakken. Altså sådan, jeg synes, det giver mening stadigvæk. Hvordan har medlemmerne reageret på de her tiltag? Jamen godt. De synes ikke, det er... altså, det eneste kan være... For eksempel havde vi et nordjysk stævne, hvor der kommer ekstremt mange nordmænd. De havde tænkt sig at ligesom tælle alle, hvor mange kilometer har du kørt for at komme? Hvor mange kilometer har du kørt? Alle dem, der kom i bil ud til den her stævneplads oppe i Skagen. Og de blev udfordret simpelthen af regn. Så de måtte bruge tiden på at lægge køreplader ud og hive biler op af mudderet med traktorer og sådan noget. Så altså, der er jo nogle praktiske udfordringer, men selv de her helt vildt konservative nordjyder i vores klub oppe i Jørgen, de sad og regnede på, hvor mange træer skulle de egentlig plante for at kompensere for alle de her biler, der kom, og nordmænd, og kunne de egentlig få ladestander op ude i skoven til de her nordmænd, der kom i deres Tesla, eller hvordan? Altså, og det er praktisk rigtig svært, faktisk, fordi vi gerne gør noget, men ja, strukturen er der ikke, især ikke, når man er i en sport, hvor der ikke er sådan mange penge til at klimakompensere alle mulige steder hen. Men der er nogen, der gør noget, trods alt. Ja. Prøv at høre, tiden den løber fra os, og vi er jo så heldige, at vi har en workshop, jeg tror, det er oppe på første salen. Liselotte? Sofie, hun har lige en sidste kommentar. Hun er nemlig ikke med i vores workshop. Så hvis vi kan få lyd på Sofie igen, ja. Så finder jeg lige et billede på hende også. Har I tid til det? Ellers så må I gå videre, hvis det er. Jeg tænker, vi vil gerne lige høre, hvad Sofie siger. Ja, nej, det var bare lige en enkelt kommentar. Jeg synes jo, det er virkelig fedt at høre fra Orienteringsforbundet, altså hvad de gør, og det helt konkrete ting om togture og så videre. Og det, jeg synes virkelig, det er vigtigt, at sådan en historie bliver bredt ud, så vi andre bliver inspireret af det. Det motiverer i hvert fald virkelig mig. Og så også det, der bliver sagt med, at jeres sport er måske endnu mere under pres på grund af klimaforandringerne. Det er også noget, jeg selv tænker over. Hvordan skal man ikke kommunikere mere det der med, at sporten er altså også under pres fra klimaforandringerne. Selvfølgelig er der en balance med, hvor meget skal man stramme i forhold til at motivere. Men jeg tænker i hvert fald selv nogle gange, at
det gør ikke noget, at jeg lige fortæller, at det er altså blevet hårdere at spille fodbold om sommeren, fordi at det er så varmt. Og det kan ikke fortsætte med at blive godt, og slet ikke for folk i andre lande, men også i Danmark. Fedt, Sofie. Prøv at høre, det bliver den sidste kommentar. Det bliver fra Sofie